Hun har jo fået indopereret noget i sin ryg, så de kan jo skrive det med bare Hvorfor synger det egentlig? Hvad? Hvorfor synger det egentlig? Det er fordi, de er efter. Ja, men de har jo fået deres gaver til. Jamen, det er fordi, de synger en gang til, venner. Vandt de da? Ja. Ej, vandt de? Et hele Xbox? Ja. Nej, så Hvad er det her? stop nu. Ellers bliver videoen nu i gang. Skal vi stoppe nu? Nu!